Er du en af de mange unge, som pludselig har mistet sit job og er usikker på, hvordan du får det hele til at hænge sammen, så er du ikke alene. Her er 5 gode råd, som kan hjælpe dig med at få styr på økonomien. Det er vigtigt, at du er åben om det. Sig det til dine venner og din familie, så du ikke går alene med dine bekymringer og får den støtte, du har brug for. Du skal danne dig et overblik over din økonomi. Ind på netbanken og få overblik over alle dine udgifter. Også eventuelle lån. Selvom det er en personlig ting, så er det en god idé at sætte sig med en ven eller et familiemedlem og simpelthen starte fra en ende af. Nu kommer den hårde del. Kig på din liste over udgifter og streg alt det ud, som du kan undvære eller gøre billigere. For lige nu har du ikke råd til alt det, du havde før. Du skal prioritere din husleje og forsikring, men ting som for eksempel fitness og tøj og byture skal sættes på en pause. I hvert fald i en periode. Måske er det også en god anledning til for eksempel at finde et billigere mobilabonnement. Det kan også være, at du bliver nødt til at finde et billigere sted at bo. Du bliver nødt til at få en indkomst. For uanset hvor meget du skærer ned, så er der udgifter, du ikke kan slippe for at skulle betale. Måske skal du finde et job uden for det, du plejer at lave, melde dig ledig på jobcenteret eller starte på en uddannelse. Det er vigtigt, du ikke låner penge for at beholde din gamle livsstil. Det handler om at lægge dit liv om. I hvert fald for en periode. Hvis du skal låne penge for at få tingene til at hænge sammen, så se dig godt for det er rigtig dyrt på den lange bane. Det allersidste er også det sværeste. For selvom det er svært at skære fra, så er det sværeste at holde ved. Det er på mange måder en ny livsstil, du skal vende dig til og vende din omgangskreds til. Allier dig med en god ven, så du har en, der følger med i, hvordan det går, og som både kan holde dig fast, når det er svært, og hæppe, når det går godt. Og husk, det skal nok gå, for det gør noget at gøre noget.